Jeg var med min læge for noget tid siden, hvilket endte med at blive en ret spøjs situation. Og nu vil vi se, om I har samme tanker om det, som jeg har, for jeg synes, det var meget mærkeligt. Men jeg kom op, fordi jeg havde fået sådan nogle røde plamager på min arme, og jeg var ligesom trådt ind og havde sagt goddag, sat mig ned. Og så sidder jeg der, min læge han begynder at kigge på min arm, og så siger han, som det allerførste, ja, kunne det være eksem? Og det ved jeg ikke, om det er bare mig, men der blev jeg sgu lidt forvirret. Nej, for det troede jeg var min replik. Så nu sidder jeg bare tilbage, og det eneste, jeg forsvarede, det er sådan, det ved jeg ikke, klør det? Der bliver han meget forvirret, Der opstår sådan lidt tvivl om, hvem er egentlig hvem her, ikke? Jeg sidder på et tidspunkt over i hans stol, tjekker hans reflekser og tænker, nej, det er da i hvert fald forkert det her, ja. Hopper lige tilbage igen. Ikke? Og så sidder vi jo der. Det er meget mærkeligt. Men vi er ligesom enige om, okay, det var en sipser fra start. Jamen, vi dummede os begge to. Men nu viser han nok, hvad det er, han kan. Og han drejer også over på sin computer, sidder og taster lidt, og så siger han kort efter, nå Niels, jeg tror, jeg ved, hvad det er, du fejler. Det er noget, der hedder fransk rosen. Og så drejer han sin skærm, og så viser han mig netdoktor. Og der vil jeg sige, der rammer min tillid i bunden. Altså, han har jo drejet skærmen, jeg kan jo se hans Google-søgning, og der står, hvad er røde pletter? Og jeg er jo sådan den lidt mistroiske type, ikke? Så jeg ser jo bare det der og tænker, altså kan vide, om det er noget læger gør generelt det her. Jamen er det derfor, deres skærm altid står drejet over mod dem selv? Men de ved ikke skid, de sidder bare googler og spiller smart. Så ja, det du fejler, det er jo faktisk noget, der hedder... Hold dig ryggen. Altså, hold i ryggen, eller hvad? Sådan. Nå ja. Ja, det andet er bare den latinske betegnelse. Prøv, altså, jeg tør jo ikke komme tilbage nu. Prøv at tænke en dag, hvis der skete noget alvorligt. Man måske skulle opereres. Ligger der meget nervøs, på vej fuld narkose, og pludselig kan man høre over fra kirurgen, hello and welcome to this YouTube tutorial. How to remove an arm for dummies. Ja, det var fornøjelse at få lov at optræde for jer. I var skønt publikum.